Hej YouTube. Hej YouTube. Vi prøver i dag en anden bane, også Mario Kart. I dag Vi prøver den egentlig bare for sjov, fordi vi elsker sådan nogle her underlige Mario Kart baner. De er bare fucking awesome. prøv at se, det er Harry Snotter. Hvad? Det er Harry Snotter. Det er Harry Snotter. Harry Snotter. Snotter! Herovre! Hvor er Harry Snotter henne? Han er herovre ved mig. Hvor er du? Jeg er lige her. Nå, der. Det er Harry Snotter. Ham der. Ja, det er Harry Snotter. Hvem er det der så? Det er også Harry Snotter. Er det der bare Harry Potter? Nej, det er Harry Snotter. Okay. Det var Harry Snotter og alle sammen. Ja. Det er Harry Snotter hele bundet. Fuck nu dig, Harry Snotter. Fuck you, Harry Snotter. Nej, det er personkrænkende, er det ikke? Nej, det er en film. What the? Double weed. Det her ligner altså et spil, det der. I know. Hey, prøv lige at komme herover til mig. Au, der er nogen, der skyder mig. Prøv lige at komme herover. Nej, der er nederen guy, der skyder på mig. Kom nu. Der er sådan en nederen sky, der skyder på mig. Den virkelig var nederen. Og så tog han lige en energidrik for at blive stærkere end mig. Den basser. Død en klodset smertefuld død. Hey, du skal ikke sige, at jeg er klodset. Jeg sagde ikke, du var klodset. Nej, det sagde dem her i. Fuck, han havde en fed trøje, ham der. Jeg hader ham der. Det er en eller anden, der hedder Creeper. Det kan han ikke være bekendt. Jeg ville ønske, vi kunne bande ham. Der er også nu kan man gå ned i stedet for kun op. Men der står bare en rød sentry dernede. Hvorhenne? Inden... Kig på mig. Hvor er du? Optager du egentlig stadig? Ja. Jeg står lige foran dig. Nej, fordi nej, det er en eller anden spasser, der har stjålet mit navn. Jeg er her. Mig, der er Dimo-mand. Hvorfor har du gjort det der med et? Men det er ikke mig. Det er fordi, ham der, han var en spasser. Så han havde stjålet mit navn. Det er derfor, du stadig skal hive creeper slå med fisk. Selvom det lyder pænt dumt. Udover at du slår med fisk, når vi spiller Minecraft. Det gør jeg. Ja, du skal bare prøve at se, om du kan få fat i den der fisk til scout. Fordi jeg har den. Ja, det er bare snyd. Ja. Hey YouTube, forresten, er der nogen, der ved, hvordan man Altså en nemmere måde til at få byttehandel. fisken. Nej, ja. bare byttehandel. Send os et videosvar med, hvordan man byttehandler. Altså med alle sine ting. Fordi mig og Creeper, vi kan kun finde ud af det med nogle få ting, som vi ikke selv vælger. Og det er så træls. Ja, det er simpelthen så træls. Han fik en bødt maling, en kasket, og så kan jeg ikke lige huske, hvad den sidste ting, jeg gav var. Det var en af de fuldkommen ligegyldige ting. Hører du musik? Nej, jeg hører ikke musik, så den bliver ikke copyrighted. Det var lækkert. Men jeg tror bare, du skal slå alt musik fra. Jeg har heller ikke noget musik på. Nå, okay. Det er bare heroppe. Jeg var lækker. Hvor godt. YouTube, I alle sammen så det. Det var mit kill. Eller var det? Fuck, hvor godt. Jeg har lige fået dobbelt kill. Et liv tilbage. Det gjorde ondt. Jeg har et fucking liv tilbage. Jeg ville ønske, at vi vidste, hvordan man brugte webcam, fordi så skulle vi lave en serie skram creeper. Ja. Det er der ingen, der kan. Prøv at se, kan man godt se mig nu? 2 sekunder, altså inde på Skype? Nej. Og så? Hvorhen så? Det er hallo, bare, creeper? jeg er meget, meget svag. Sådan, folk, de kan næsten ikke se mig. Jeg tror egentlig bare, at stille. Hvorfor? Jeg forstår. Du fatter den aldrig. Nej, jeg gør. Ham der sipper, han er træls. Er du scout? Jeg er scout. Okay, vent hvor du er.
Hader creeper. Han gider ikke at helbrede. Jeg helbreder dig. Du har brug for det. Who need a medic? Who need a medic? Ja, du healer ikke mig. Nej, men jeg healer et fucking dyr, som jeg slår med min stegepande. Ha! Så fik du fandme med stegepanden. Kan du virkelig bruge den der stegepande til alle? Ja. Er det ikke fedt? Ja, det er awesome. Nej. Nogen, der vil Gå væk, heale gå væk. os. Nej. Nå, okay, det gjorde du i forvejen. Herb derp. Jeg elsker bare at sige herb derp. Jeg ved ikke hvorfor. Der er en scout efter mig. Også en scout efter mig. Jeg skyder en scout. Slår en scout. Med min stol på en pind. Kom her, kom så her. Okay, nu er jeg lidt bange, fordi han dræber mig. Fuck, hvor godt. Jeg skød ham lige i benet. Medic! Medic! Godt, vi flygter sammen. Så, I'm ready to charge. Charge! Gå nu væk, din grimme scout. Hvis du ikke får ham. Jeg er rigtig sur på dig. Du skal lade være med at bruge Ubercharts, når scout. Hvorfor? Fattig. Ready to charge. Altså, jeg kan lidt bedre lide den anden Mario Kart server. Hvad synes I, folkens? Skriv det ned i beskrivelsen, om hvad for en Minecraft-serverne I bedst kan lide. Nummer 1, det var den, vi først spillede på. Nummer 2 er Der, det. hvor den ikke var mørk. 2, det er den her. Altså, Der er et skilt med Left 4 Dead her, med en witch. hvor? Witch. Eller nej. Det er Forever Alone. Ah!